Jo, jeg har en Command Conquer A. Yes. Det var forkert. Nej, var han hacker ham der. En hacker. Det er sådan noget homo-pis. Hvad agerer den? Slet du lige Command Conquer, eller hvad? Jeg prøver at finde det først. Luk nu røven. Jeg skal også have noget krydderbolle med ost. Masser af krydderbolle med ost. Hvorfor er du sådan svagdrik ageret? Hvis du bare kan drikke helt til hvad jeg kunne, så er du bare helt ved tom. Og det sjovt er, at der er ikke noget comeback, det kan du ikke. Du kan ikke drikke det halve væk her, fordi jeg er mega homo. Nej, jeg drikker mega meget. Er du mega homo? Er du kun lidt homo, så? Ja, men det er pissegodt ost. Hvad fanden er det? Det er rigtigt, han har gennem fucking på. Luk nu røven, jeg nakker dig. Undskyld, Rasmus. Rasmus er gud. Men Rasmus, du skal installere Command Conquer. De har ikke snakket med anden hele dagen. Jamen, jeg kan ikke rigtig finde rundt i det. Er det svært, eller? Om jeg er sær? Jeg hader at dø. Hvor ligger det inde i Doggerman Sings? Det ligger der, hvor du har gemt det. Jeg siger, det er meget ved Jeg er ost. Hvor ligger det der homo-pissen? Han er lidt spawn. Jeg kræftede ved noget af sport med skrivebordet til det samme pik. Det er dårlig humor. Men det er i orden. Luk nu. Er der for sat? Hvad gæt for nu lige en slet, så jeg kan åbne dig? Ja, luk nu røven. Skal du ikke ind og spille med Timsur, eller hvad? Hvad? Skal du ind og spille med Timsur, eller hvad siger du, Rasmus? Ja. Du må ikke spille med Timsur, Rasmus. Det er fandme super godt. Vil du spille med Timsur? Hvem er klar på Timsur? 7 mand med Timsur. Ja. Timsur. Nej, Rasmus. Jo, men jeg sender det bare over Pikkelol. Ej, jeg spiller med Pikkelol. 2 sekunder. Søger du med din pik i lol, eller hvad? Nej, jeg vil spille med mine bukser. Med din... Noget indenfor. Det var ikke, Rasmus. Indenfor, 3 indenfor. Du må ikke sidde og sprøjte på dine bukser. 2 indenfor. 3 indenfor. En, der En løber af toren, fremad. bum under raggen. En tæt på, under toren. Han er nede ved raggen, Han er tæt på toren. Hvad laver han? Kan du bare bup? Okay. Må jeg ikke være med, hvis jeg må snyde? Nej, du må ikke snyde, Rasmus. Hvad fanden er det, du snakker om? Det er kæmpe seriøst, det her. Det er bare et Timsur. Det holder ikke i det. Det gør det ikke. Det er bare sådan noget... Det er bare, jeg kan se dem foran, de siger mig. Det er bare... Det er rigtigt, det er ikke, altså. Jo. Jeg tror ikke, det vil gøre dig bedre. Nej, jeg tror ikke. Jeg kan ikke, hvorfor er det, du sidder og snyder i mixer sådan noget der? Folk, de siger, du begynder at snyde. Hvad er der så? Fordi jeg er homo. Homo? Kæft, har du glad for det homo? Jeg synes, det var bare røgnkvæs. Jeg hader. Det er homo. Det var mig? Hvad er det for noget? Hvad hedder du mig? Rasmus. Ja, det kan jeg så. Hvorfor det? Sandheden kommer fra børn og fulde mænd. Nogen der... Nogen der kender noget billig maling. Noget billig maling? Det var... Har du ikke skrevet mig i forhånd? Ja, jeg har brug for at male min lejlighed, den ligner lort. Jeg stemmer for, at du maler den lige nu. Bare gør i gang. Ja, men jeg er klar. Nu må du lige fortælle mig, at du skal ikke have mig. Det er masser af ketchup. Masser af ketchup. Det er ikke sjovt, hvis du hader mig, Rasmus. Det skal være love. Ej, jeg hader dig. Ej, jeg skal have kaffe nu.
Så havde jeg også dig, fuck dig. Nå, det gør det ikke. Det skal jeg se der. Det Crash, jeg har altid hadet dig. Hvorfor? Du smider dit homosvin. Du er en idiot. Skal vi smide sammen? Er I klar? Ja, ja. Prøv, min kaffe er blå. Hvorfor er den Blå? Ja. Kæft, det er Så kan mærkeligt. du male lejligheden med. Jeg har fået tæv i aften. Kommer vi til at lægge an på Udes kæreste? Det var jeg så glad for. Ej, det er dumt. Har du fået nogen på hovedet, eller? Ej, ja, han sagde bare, at jeg skulle gå væk, og så bare slappe af, og så... Og det ved jeg ikke, så det ved jeg ikke. Nu kan jeg hente en lille en på hovedet. Nej, my would it be like piss. Døgn i ærlig. Hvad er det for noget homo-piss, selvfølgelig? Ja, seriøst, er der nogen, der vil hjælpe mig på, med at sende sig spille minestryger? Nej, hvis du hader mig, så fuck dig. Nej, seriøst, minestryger, det er helt på toppen. Ja, men du hader mig, så er der ikke noget der. Ja. Jamen, din mor vil så gæt, altså. Hold kæft, du lader sådan spille minestryger. Du er så nem, jo. Forresten, du skal hjælpe mig i morgen, fordi jeg har ikke plads til at komme af den lort på harddisken. Jamen, er du ikke færdig med download? Nej, jeg stoppede den jo. Jeg slukkede computeren, da jeg tog på druk. Hvorfor gjorde du det? Er du idiot, eller hvad? Det var fordi, jeg tog på druk. Jamen, er du idiot? Det var fordi, jeg tog på druk. Jamen, er du idiot? Det var fordi, jeg tog på druk. Jamen, er du bare idiot, eller hvad? Ja. Hvor meget af den mangler du? Sæt den til at starte nu, så kan jeg. Jeg tror ikke, jeg bare... Jeg skal lige se, at jeg har det tilbage på harddisken. Jeg har 852 megabyte tilbage. Hvad må du så lige rydde lidt op på den? Hvad med, du lukker øjnene af bold? Gitte? Jeg kan lige give det. Gitte er dejlig. Jeg elsker Gitte. Ja, Gitte. Jeg kan godt at have dig i røven lige nu, så skal du nok få min mor. Ja. Hedder du ikke Gitte din mor egentlig? Jo. Det er helt på toppen. Så er jeg så bare knælde mange. Knalde vangen i frem. Det er helt på toppen. Så meget. Det er seriøst krydderboller og ost. Det er bare helt på toppen. Hvis I nogensinde ser en eller anden under sådan noget Woody, så skal I bare se om. Som bøs svin.